Jeg er i dag taget til min købmandsdagning. Brian, i dag har du nået en økonomisk milepæl for forretningens historie. Ja, det har vi. Vi rundede her søndag i går. I går morges rundede vi 10 millioner, siden vi åbnede 23. november sidste år. Så det er jo helt fantastisk, når man tænker på, at budgettet er lagt til 10 millioner set over 12 måneder. Men der er ikke engang gået 10 måneder endnu, så det er mega fedt. Jeg er rigtig glad. Hvad tror du, der gør det i 2 måneder foran budgettet? Vi har været klar fra starten af med en butik, som altid står pæn og ren og med en masse varer. Vi varierer meget med at finde noget forskelligt, prøve noget nyt. Vi har også gjort det, at vi har taget nogle nye tiltag. Vi prøvede med legerum i starten, det fungerede ikke, og så har vi lavet noget nyt. Vi har lavet om i grønten løbende. Vi gør rigtig mange ting for det. Jeg forsøger også at hele tiden have nogle medarbejdere, som er klar til den opgave, at smile til kunderne og sige hej, og hjælpe kunderne og give en god service. Det har rigtig meget at sige. Og så tror jeg, en stor faktor, det er, at folk har ligesom prøvet i, jeg tror det var 15 måneder, ikke at have en butik. Og der tror jeg, man har simpelthen lært af, at okay, vi er simpelthen nødt til at bakke op 110% for at vise, at man vil det her. Og det kan jeg mærke, folk de vil. Så det er jo en kombination af butikken, personalet og ikke mindst de kunder, der ligger vejen forbi hver dag. Du har en tæller til stede i dit kasseapparat, hver gang du runder 1 million. Så gør du lidt, så lidt særligt. Ja, det vi gør, det er jo, så snart vi nærmer os 1 million, så enten dagen før eller på dagen, hvor jeg kan se, at nu rammer vi, så laver jeg et opslag på Facebook og fortæller, at vi har været tæt på, og så kan folk, så ved folk, okay, det er nu, vi skal op og handle. Måske skal vi handle 2 gange, måske 3 gange for at se, jamen er det mig, der vinder? Så gør vi det, når vi så har vinderen, så ud fra vinderen, hvem det er, så laver vi en rigtig fin kurv til dagen efter, som vinderen så kommer og henter. Og så lægger vi så et billede op på Facebook med vinderen. Så det er fedt, og kunderne bliver mega overrasket. Vi har haft en kunde, der var ved at falde bagover. Vi har haft en kunde, der begyndte at græde. Vi havde en, der troede, at hun var blevet taget for butiksteori, fordi hun misforstod det. Så det har faktisk været nogle rigtig sjove oplevelser, vi har haft med det. Vinderen i går, det var tyskere, så de var sådan helt forbavset. Så det, der sker, det er, at jeg prøver at forklare det på tysk. Og så den ene, han bliver sådan helt, han får helt tår i øjnene, og så siger han, jamen har vi vundet 10 millioner? Nej, det har I ikke. Men så forklarer han, så på engelsk, så forstod han det. Så det gjorde garanteret deres ferie som en lidt sjov oplevelse, at man ligesom vinder en kur ved at være på ferie i Stauning. Det er fedt. Er der noget, du lige vil sige her til allersidst? Jamen helt bestemt. Jeg vil gerne give en stor tak til de kunder, som støtter os, som bakker os op. Uden dem, så havde vi ikke stået her i dag. Det gælder både dem, der bor her, dem, der ligger vejen forbi, turisterne, der har været her i ferien. Og så også en kæmpe tak til alle de frivillige, som hjælper en gang imellem, og specielt dem, som hjælper med at gøre det helt klart, da vi startede for et lille år siden. Og så selvfølgelig en kæmpe, kæmpe tak til personalet for at gøre en kæmpe indsats hver dag. Så ja. Yeah.